er nogen, der tvivler på hinanden. Mens andre tvivler på langt de fleste. Og langt de fleste har prøvet at tvivle på sig selv. En er i tvivl, om han lever i det rigtige land. En anden tvivler, om det er i den rigtige krop. Og nogen lever af at bringe dig i tvivl. Tvivlen kan handle om meningen med det hele. Eller måske bare om, hvad hun egentlig mener. Der er meget, der kan bringe dig i tvivl. Men hos Realkredit Danmark arbejder de for, at Realkredit ikke behøver at gøre det.